Eksempel 4 er skandalen om mediestøtte, der går til terrorstøtte. Det kommunistiske Arbejderen, et magasin, der blandt andet får danske skattekroner i støtte, har flere gange været ude og støtte op om Hamas og støtte op om den terror, som blev begået mod Israel. Faktisk bringer Arbejderen terrorpropaganda, der er skrevet af Hamas og andre af Mellemøstens mange terrorister. Men Arbejderens terrorstøtte er ikke blevet dækket af de andre danske medier. Det er måske derfor, at kulturminister Jakob Engel-Schmidt fra Moderaterne ikke vil gå ind og kigge på sagen omkring mediestøtte til terrorstøtte. Det har kulturministeren meddelt som svar på et paragraf 20-spørgsmål stillet af Dansk Folkepartis Mikkel Bjørn, efter jeg kontaktede ham. Mediestøtten er desuden tildelt Arbejderen ulovligt. For et af kravene for at modtage mediestøtte er, at mediet har en selvstændig redaktion. Men Arbejderens ansvarshavende redaktør er en del af landsledelsen i det kommunistiske parti, som altså ejer Arbejderen. Kigger man lidt nærmere på Arbejderen, så kan man se, at partier som Enhedslisten og Socialistisk Folkeparti bidrager ganske flittigt til det terrorstøttende medie. Det samme gælder blandt andet fagforeningen 3F. Jeg er ikke ude på at censurere Arbejderen, de udstiller fint sig selv. Men skattekroner skal ikke gå til terrorstøtte.